Der er for mig lys. Den der hopper. Okay, ja, vent. Okay, vent. Ja. Og så film den. Nej, du skal lyse på den op. Lys. Lys på den. Lys på den, Stefan. den. Lys på den. Jeg er død, jeg er færdig med i branchen. Stefan. Jeg filmer. Jeg klipper. Her, få mig. Du skal klippe det med her. Klip. Hvad fanden? Goddag. Det er en skinke, det her til. Hello guys and welcome, we back on ground. Du glemte at klippe, mand. Du glemte at... Hallo? Nej. Klip. Hvad så? Hello guys, welcome back to another podcast. Today, slut. We back on Earth again. Du skal- Hey.